ved, hvor han sådan går og hænger lidt i sig selv, ikke? Jamen, så er det jo, så kommer det jo til at virke tungt. Og langt og træt og tørt og træls som, ja, ikke? Det er jo egentlig, det er bare, at man synes, det er skarpt, og det er et lille tryk, og tænker, det kan være der, ikke? Altså, ved, og for en måde, trækker han i tøjet, så må du tage det, og så må du slippe, ikke? Der skal den jo lære, du skal lære, hvad det betyder, når du tager på tøjet, men du skal bare, du skal ikke lære den, at hver gang du tager på tøjet, så er det træls, ikke? Det skal være okay, ikke? Man er lang rejse med sådan en ung hest, ikke? Men du bestemmer jo, hvordan det skal være om 2 år, ikke? Om 3 år, om 10 år, ikke? Det bestemmer du nu. Det er dit valg nu. Og det er sådan en rigtig god idé at tænke over, hvordan vil jeg have, at det skal være, ikke? Og du skal tænke på ham, altså ikke fordi at små heste koster 3, det kan vi jo lige se det, ikke? Men lad mig sige, hvis han ligesom vælger, eller du kommer til at lave ham doven og træ og uopmærksom og ikke skarp nok for sengen, så er det sgu stor, ikke? Det er ikke nemmere. Det er lidt nemmere at se, at det lyder ikke er lidt mindre, ikke? Godt, prøv at trage lidt igen. Og det er sådan noget med, at når det er rigtigt, som du siger, trage, så skal den trage over. Det er sådan en masse, det er lidt som almindelige småting. Det er småting, som bliver et stort problem, hvis man ikke fanger det. Og man ikke retter det. Det er de små bidder, synes jeg, med de unge heste. Det er småtingene, sådan at man ikke skal rette for meget, når man retter en lille ting. Det synes jeg giver gode heste. I stedet for, at man vil for store ting. Og så kommer man til at rette for stort. Og så er det, at man får nogle heste, der bliver sure, hver gang man tager på tøjen, eller begynder at blive dumme med tungen, og kommer de altid finde på, ikke? Og bliver uartige, fordi de faktisk ikke helt fatter det, og de magter det heller ikke. Der var sådan en lille flikker, ikke? Og du har ret i, at du skal lære ham, at han skal ikke hænge på tøjlen. Men du skal også vide, altså du skal også forstå, hvilken krop han har at syre rundt med, ikke? Og du kan godt, så kan vi sætte en stærkere rytter på, og altså, klæde den op og klæde den hen, så kan man sikkert trage lidt flot rundt. Det får du bare ikke en bedre hest af. Du får en bedre hest af at gøre det rigtigt her fra start af, og ligesom få den til at gå af sig selv og let, og du er givende, den stoler på tøjet, den stoler på hånden, den ved, hvad den skal for tjekken, og den reagerer korrekt på tjekken, og den accepterer tøjen, så får du en hest af fint at rundt på. Det tager bare den tid, det tager. Så må man være tålmodig. Altså man kan jo ikke, altså jeg vil sige, man skal være svært skarn, hvis man vil have mere aktion i bagben og bedre ben, end du har lige nu. At man så ikke kan bære det og bruge det til ret meget, det er et spørgsmål om alder og uddannelse og styrke. Og det har det tid, det tager. Prøv at skifte vold. Lidt op med din hånd, og så ikke der kommer lidt. Du skal passe på, at din hånd er lidt, hvad skal vi sige, altså lidt, du hænger lidt tørt, du må heller ikke, du skal hånden op, så hånden skal ligesom ikke være i sin egen bæring. Og så skal du tage på tøjlen og give på tøjlen, eller spænde af på tøjlen. Altså, eller støtte. Men man kan aldrig holde. Man kan tage fat, og man kan støtte. Man må ikke komme til at hænge eller holde. Så ved jeg godt, hvis de hænger dernede, så kan det kan jeg jo sagtens stå og sige. Det er ikke mine arme, det går ud over. Men du skal bare tænke på, at det er noget, man helst ikke engang, jeg vil næsten ikke have de ord i min mund, vel? Altså, at man holdt fast på den. Jeg kan næsten ikke få mig selv til at sige det, vel? Men så tag på den, og så slik det. Tag på den og giv efter. Og støtte. Ja, og så støtter du rigtigt, og den udvendige hånd er rolig.
Der skal du, ja, og der skal du tænke bagfra. Og det er ikke... men der skal du lige drive lidt, det bliver du nødt til. Og så, det er han indsats, og han reagerer så til rigtig nok. Det er så, men du, fordi han ikke kan tage bæringen endnu, så trækker han endnu mere i tøjlen. Så derfor, reaktionen er vigtig, men du skal ikke overdrive det, fordi så får du, han bliver bare tungere på tøjlen. Det er rigtigt. Ja. Ja, rigtigt. Og lige tilbage. Og endelig, alle de gange du kan komme til bare at lade benene falde ned og hænge, og du kan slappe af i sædet over, så gør du det, når du kan komme til det. Og det kan godt være, at det kun er 4 trin, du kan komme til det, men det er, så er du på rette spor. Ja, og det er bare lidt ud ved det skænke der, så han ikke ruller lidt ud gennem højre skulder. Ja, så tager du bare lidt rigtigt og løsner. Og men nogle gange rigtigt, altså det kan godt være, at den ikke er på plads, når du skal give efter, men man kan mærke, at de